Nothing runs like a deer. Det er fedt. Nå ja. Der har vi jo min samling. Den er ikke så stor endnu, men den vokser tæt og stille. Nu er der min Samsung, der går under modsprayer. Så har vi en skobasser her. Og en lille 40-20, sådan lidt gammel. Så har vi en 68-20 med frontklasser og en 69-20 med frontklip. Afdrejerne det er jo 78-20'eren. Så har vi jo lige fået for mig her for 30 på den. Den er fin. Og hvad har vi her? Jamen der har vi jo alle skovlene til frontlæsser, og så har vi en rive, en mixevogn, og en græsvogn, og en skovlægger, og en bigballe fra